Altså det her, som vi også havde forudset, så var det en super hård kamp. Vi ved, at DHB ikke giver op let, og vi ved, at det kan gå begge veje. Så det, at vi præsterer det her og virkelig holder den hele vejen, og selvom vi er kæmpe meget foran, så bliver vi ved med at kæmpe røven ud af bukserne, fordi det er sådan, vi gør i holdet. Så jeg synes virkelig, det er godt præsteret, også med rigtig god modstand for DHB. Altså, så har vi masser af tid til at restituere og til at forberede os i morgen. Så vi skal hjem og se noget video og spise en masse mad og så sove. Og så selvfølgelig kan vi se modstanderne nu her, fordi de spiller den næste semifinale. Så det er en fordel for os, at vi har så god tid.